Yo, what's up, boys? Jeg kører i min Shelby. Prøv lige. Okay, I kan faktisk ikke rigtig se den, fordi der er meget, meget mørkt. Hvorfor er mit webcam i den forkerte side af skærmen? Jeg kører bil, mens jeg flytter webcam. Jeg er en legende. Here we go. Så velkommen tilbage til Forza. Jeg har brug for jeres energi i den her. Hvorfor skal jeg rewind? Der er ingen grund til at rewind. Jeg kører som en konge. Hvad fanden snakker jeg om? Game? Hvorfor kan gamet ikke bare slå de der rewind-anbefalinger fra? For det er legit, jeg har ikke brug for dem, okay? Jeg har brug for jeres energi til gengæld. Jeg har brug for den der big dick energy. Jeg har brug for, at I lige nusser like-knappen en bitte smule. Ikke meget. Bare nusser den blidt. Bare lige så den stritter lidt. Okay, det lyder sygt klamt. Men jeg ved, hvad jeg mener. Bare nusser like-knappen. I kan følge kanalen, hvis I har lyst. Det her, det er Johnny to the Jesus Gaming-kanal. Du kan tjekke johnnygade.dk for merch. Både Johnny Jesus merch, men også Zero Rewinds. Fordi det er sådan, vi kører i Forza. Hello! Okay, slap af, man. Jeg vil bare lige hilse på dig. Jesus. Han er sur, ham der ligger nummer et. Eller undskyld, sagde jeg, han lå nummer et. Dyt. Han kommer til at ligge nummer to om 3, 2, 1. Woo! Okay, vi skal bremse her. Got him! I dag, der skal vi have låst en old school legendary bil op, og trust me, det kommer vi til. Easy money, vi skal bare lige køre et par races i den her bad boy, og så er vi bare fuld fart på vej derude. I like it. Hold da op, vi kører 280 her. Ja tak. 270, 4 stykker. Okay, der kommer sving. Om man kører 280 i timen, så kan det godt være lidt svært at manøvre igennem sving, men jeg gør mit bedste. Vi er i hvert fald foran, jeg kan lide det. Skarpt højre sving her. Jeg tager den som en mand. Og det var faktisk et godt sving, det der. Det var faktisk en sindssyg lille sekvens, jeg lavede for jer der. Og det er selvfølgelig gratis. Altså, det skal ikke betale ekstra for at se mig køre som en gud. Det er simpelthen en del af abonnementet her på kanalen. Hvis man subber, så får man det gratis med. Det skal ikke betale ekstra for. Så det er lækkert. Jeg har overvejet, om jeg skal lave min første video, som hedder min top 10 biler i Forza Horizon 5. Så kommenter lige nedenunder, hvilke af jeres favoritbiler i Forza Horizon 5 indtil videre. Lad mig vide det. Hvorfor er en af jeres favoritbiler indtil videre? Jeg har tænkt mig at lave en top 10 liste i hvert fald over mine favoritbiler herinde længe. Jeg skal bare lige bruge lidt tid til at fundere over det. Jeg har allerede mange fede biler. Altså, vi har allerede låst rigtig mange fede biler op. Så jeg kan godt lave sådan en liste. Det er jeg ret sikker på, at det vil være en ganske fin liste. Men jeg kan godt tænke mig at høre jeres bud også. Så smid lige en kommentar med jeres favoritbil i Forza Horizon 5 PT. Alrighty then. Det var løb 1. Det var super nemt. Den her bil, den flækker ansigter. Jeg kan lide det. Så lad os bare jump straight into the action. Det er lige herover. Vi er ekstremt doven. Og betaler 8.000 credits for bogstaveligt talt at teleporte os 800 meter i den her retning. Men I kender mig. Jeg er en lazy mofo, når det gælder om at køre steder hen. Køre race? Ja tak. Køre steder hen? Nej tak. Det er ikke god til. Yes sir. Lad os bare continue championshipet. Det er fandme indtil videre en voldnem omgang, det her. Am I right? Prøv lige at se Xbox One X loading tiderne. Så er vi allerede inde. Hvis det havde været online løb, så skulle jeg vente halvandet minut på de andres konsol loaded. Skrækkeligt. One X'eren, ikke også? Den er kraftig. Optrækket. Jeg starter altså altid ret sketchy i de løb her, men når først vi kommer op i fart, så er jeg der. Et skarpt sving, det her. Jeg skulle have bremset lidt mere. Ja, hold da ferie. Okay, den her vinder jeg ikke. Nej, den her den vinder jeg ikke. Men det er Zero Rewinds, jeg nægter. I kan glemme det, jeg nægter. Men den her, den vinder jeg ikke. Det kan jeg allerede mærke nu. Jeg vinder den ikke. It's not gonna work, man. Okay. Wop. Jeg kommer ikke til at vinde den her. Yeah, boy. Jeg havde overhovedet ikke set, der var et sving der. Der er en bro. Okay. Hvis kan I ikke lige luk ørerne et øjeblik. Zero Rewind Gameplay. Så, nu er det Zero Rewind Gameplay. Som jeg altid har sagt. Hvorfor bad jeg egentlig om at lukke ørerne? I skulle nok have lukket øjnene, så I kunne se, at jeg rewindede. Jamen så alligevel, jeg er på min 8. video i dag, tror jeg.
så cut me some slack. Jeg har siddet her i et stykke tid og indspillet. Så I bærer over med mig, okay? Jeg er på min 8. video eller sådan noget. 2 Call of Duty videoer. En Prison Architect video. En Planet Zoo video. 2-3 reaktionsvideoer. Og så en video mere. Jamen, jeg er nok på en 7-8 stykker. Men det her løb, det kommer jeg også til at tabe, fordi mit fokus, det er godt nok ved at være væk. Hvorfor er det, du ikke bare kigger på minimappet? Du har lige spillet Call of Duty, Johnny. Der kigger du på minimappet konstant. Så hvad med, at du også lige gør det i Forza? Du har endda flyttet dit webcam, så folk selv kan se minimappet. Hvad med, at du lige bruger det? Okay. Jeg vil i hvert fald gerne i top 3, fordi ellers så kan vi faktisk gå ind og tabe det her championship. Vi vandt det første championship, der fik vi max 20 point. Men vi har virkelig brug for at komme højere op i det her race, ellers så kan vi ind med at tabe det hele. Lad os prøve at se, om vi kan få nogle placeringer her. Jeg kører i hvert fald rigtig hurtigt her. Der kommer et meget kraftigt sving her, som jeg skal respektere, og det gør jeg. Respekterer det fuldt ud. Godt sving, rigtig lækkert sving. Jeg er med. 60% færdig. Der kommer et langt lige stykke igen her, hvor vi håber på... der er fyrværkeri ude i horisonten. Jeg kommer til at lave en overhældning her også. Det er jeg ret sikker på. Men ja, godt nok. Jeg ligger kun nummer 7. Det er godt nok skidt. Okay, der kommer et sving her. Jeg prøver fandme bare at holde speederen inden her. Det er lidt sketchy, men jeg gør det. Jeg holder den simpelthen bare inden speederen. Okay, det var sygt sketchy det der. Ah, det var for risky også. Jeg fik lidt ud af det, men jeg fik ikke nok ud af det. Jeg ligger nummer 5. Okay, og hele feltet ligger bare som en flok sure bier. Lige røven af mig. Ah, det er jo lidt, det er jo lidt, det er jo lidt. Åh, det er faktisk en rigtig fin sving det der. Jeg har faktisk en rigtig god fart her. 92%, kan jeg nå at lave en overhældning inden målstregen? Det kan jeg desværre ikke. Jeg har også rigtig meget fart på her. Vi får kun en 5. plads. Hvor er det sølle? Jeg kommer til at have ekstreme problemer i det sidste løb nu. Alt afhængig af ham, der fik andenpladsen i første løb. Hvis han vandt det her løb for eksempel, så er jeg på den. Så er jeg virkelig på den. Lad os se. Samlet set er jeg bagud med 4. Ja, Antacid Mantis i hans Ford GT500. Ham skal jeg slå i næste løb, ellers så er det GG. Det er en accolade reward, okay. Sidste løb, mine damer her. Sidste løb. Jeg skal slå ham. Ellers så er det GG. Der er godt nok et løb mere, det er vi enige om, ikke også? Der er altid 3 løb. Selvfølgelig er der et løb mere. Det forvirrede mig bare lige lidt. Jeg fik den der accolade reward, men det har ikke noget med løbet at gøre. Der er et løb mere. Jeg troede bare lige, jeg var færdig, men det var en accolade reward. Det kan være, jeg ramte 300.000 accolades eller sådan et eller andet. Kan det egentlig passe? Lad os lige prøve at kigge. 260.000 accolades ramte jeg. Okay, sidste løb. Sidste løb. Alright, let's do this. Kom så, nu skal jeg faktisk tage det lidt seriøst. Jeg har brug for de 5 point her til playlisten. Vi skal låse den der legendary bil op i dag. Det skal jeg bede om. Det skal jeg have. Lad os gøre det. Okay, der er mørkt, der er vådt. Men der er kampgeist. Let's go. Let's go. Alright, kom så. Vi skal bare... deroppe. Kom så. Hvordan kommer jeg forbi her? I fylder jo det hele. Jeg går efter en aggressiv inderside her. Aggressiv inderside. Wow, lidt for aggressiv. Okay. Ved du hvad? Sådan en idiot du er, Johnny. Så rammer du alle træer og hegn, du overhovedet kan ramme. Og nu har du lige sat dig selv. Jeg ved ikke, hvor meget bagud. Smukt, Johnny. Jeg tager den som en mand af zero rewinds. Jeg tager et fænomenalt sving efterfølgende. Det synes jeg faktisk, det kan noget. Jeg synes faktisk, jeg kører rigtig godt efterfølgende. Jeg tager den som en mand. Jeg lader være med at rewind, og nu kører jeg faktisk... lige scratch. Jeg tog den som en mand og rewindede ikke på daværende tidspunkt. Men så fandt jeg ud af lidt senere, at der havde jeg rimelig meget behov for at rewind. Det fandt jeg først ud af lidt senere, at her der skal jeg virkelig rewind meget, og så lige bremse. Okay. Ja.
er en rundkørsel, men det er åbenbart ikke en gennemkørsel, det er et sving. Det var en fræk måde at tage det checkpoint derpå. Jeg glider lige hen over det. Okay, vi ligger nummer 7 her. Men der skal mere til. Vi er næsten halvvejs. Jeg skulle have bremset lidt. Nej, jeg kommer ud af drift der. Det er rigtig skidt. Vi er halvvejs nu, og jeg kører virkelig meget blandet. Jeg synes, nogle sektioner kører jeg latterligt godt. Andre, der er det godt nok lidt en skuffelse. Snyder lige lidt indom der. Jeg kommer ud af drift og mister alt for meget fejl. Fart. Vi er halvvejs, og det går virkelig skidt lige nu. Jeg kører godt nok dårligt. Jeg tror sgu ikke, jeg kan nå det her, boys. Jeg kommer heldigvis godt igennem den sektor der. Og hentede femtepladsen. Og hvad så her? Tager ham der også. Og ham, som vi skal slå, han ligger selvfølgelig... Nej, han ligger ikke her! Han er ikke en del af dem her. Er han bag ved mig? Hvor fanden er ham, der antager sit et eller andet, som var ham, vi skulle slå? Han ligger ikke her. Jeg aner ikke, hvor han er blevet af. Er det en af dem, jeg har kørt af banen, eller hvad? Ah, det er ærgerligt, det der. Det er ikke en af dem her. Så jeg aner seriøst ikke, hvor han er blevet af. Okay, der er 82% done. Jeg skal bare bede om at komme i mål her. Men problemet, nu så jeg ikke, hvem det var, jeg var uafgjort med. Der er en til, jeg ikke må tabe til, som jeg ikke ved, hvem er. Ja, fordi jeg var uafgjort 30 point med en. Bro, det er fuldstændig lige meget. Jeg går bare efter den her. Jeg går bare efter at vinde hele pisset her. Det der checkpoint, der ramte jeg ikke, gør det. Okay, jeg ramte det, men jeg har brug for at vinde det her. Jeg kan ikke huske, hvem det er, jeg ligger uafgjort med, som heller ikke må vinde over mig. Så jeg kan simpelthen ikke tage chancen. Jamen, hvad fanden er det der? Jeg bliver nødt til lige at bremse lidt. Jamen, hvad er det der? Nu kan jeg snart ikke mere. Det er helt kaotisk, det her. Ghetto booty strategien. Jeg gør mig bare så bred som overhovedet muligt, så ikke de kan komme forbi. Dirty to the Jesus! Woop! Okay, Zero Rewind gameplay, det er ud af vinduet. Hegn med på vejen der, by the way. Jeg tog hele hegnet med på vejen. Hold kæft, hvor fæsent. Men jeg gider ikke til at køre alle de her tre championships om. Det kommer ikke til at ske, jo. I kan glemme det. Jeg gider det ikke. Jeg skal videre. Jeg skal have min point. Og se mig der i min kjole. Min wrestling match. Hvorfor siger jeg wrestling match? Min wrestling maske. Ikke match. Ah, gud. Jeg er done retardo. Ja, ja. Og først jeg begynder at køre fatsvag på den, så er jeg bare ude over alle stepper. Dope. Så klarer vi den playlist. Og fik en Ford Mustang. Vi er på 40 point. Man skal have 45 for den der Maserati. Very nice. Bro, lad os bare tage det næste championship her. Okay. Det er moderne rally. Altså, jeg har ikke noget imod rally. Jeg har et par hissige rallybiler, som jeg kan rykke folk rundt med. Jeg har faktisk allerede nogle rigtig vilde rallybiler. Den der, der var en reward i Series 1, som var fuldstændig. Den skal med på min top 10. Efter år sindssygt. Jeg håber, jeg kan få lov til at bruge den. Så tre rallyløb. Please see, det er 900-klassen. 800-klassen er også okay. Okay, det er det så overhovedet ikke. Hvad fanden i helvede? Det er 700-klassen. Okay, det throwede mig en lille smule off. Det var modern rally, ikke også? Men det var 700-klassen. Det fatter jeg ikke noget af. Lad os lige prøve at se her. Ja, vi har en Lancer. Men den er i 800-klassen. Det her, det er faktisk også en Lancer. Det er akkurat den samme, eller hvad? Nej, ikke helt. Det er en fra 4. Og det er en Evolution. De er ikke helt ens, dem her. Men det er tæt på. Men så beefer vi bare den her op til 700-klassen. Så bruger vi den. Vi skal bare lige have gjort den sådan lidt offroad-agtig. Gør vi bare lige herinde. Okay, lad os lige se. Seasonal. Her. Okay. 8,1 offroad. Den hedder Seasonal. Det her tune setup. Så det er helt perfekt. Det er lavet til at slå den her Seasonal Challenge. Helt perfekt. Og så er vi klar.
Lidt ærgerligt, at jeg ikke kan bruge en af de der rallybiler, som jeg har, der bare owner alting. Men I'll take it. Whatever. Men så også, den har jeg da fået rallylygter på det hele. Ja, ja, det havde den ikke før, havde den det. Okay. Lad os prøve at køre på det trail her, så ikke vi kan rykke dem rundt. Jeg går ud fra, at vi skal ud i noget mudder. Vi starter godt nok på asfalt her. Okay. Ikke verdens bedste optræk. Hold op. Men vi er også på asfalt, og jeg går ikke ud fra, at jeg har noget som helst fordel her. Jeg er ret sikker på, at vi skal bede om noget mudder. Skal vi ikke det? Eller hvad? Jeg synes, vi kører på asfalt her. Det var et rallyløb, ikke? Så jeg er forkert. Vi skulle meget gerne komme ud fra det her asfaltstykke lige om lidt. Der. Tak skal du have. Jeg har ikke tunet min bil til at have 8,1 offroad, for at vi skulle køre på asfalt. Ellers tak. Jeg har lavet den specifikt til det her. Det var et rigtig lortesving, det der. Men jeg er stadigvæk med. Hold kæft, I kører sgu da mega hurtigt, mand. Hvad sker der? Der er der ikke. Fang jer. Jeg er endda ved at blive overhalet bagfra her. Jamen smukt. I kører da røvhurtigt, mand. Okay. Jamen, de kører da mega hurtigt. Vi er en tredjedel færdig, ikke også? Jeg er ikke i nærheden af at hente dem der. Jeg skal åbenbart have noget mere fart på. Okay, det var et lortesving, det der. Wow. Nu kommer jeg da slet ikke til at hente dem. Der er virkelig også mange kringlede sving her. Der er nærmest ikke andet. Måske bremser jeg for meget. Måske kører jeg lidt for sikkert. I don't know. Altså, jeg kan simpelthen ikke hente dem. Det er ikke engang close. Altså, de er virkelig langt væk fra mig. Jeg må svinge her. Så kommer der rigtig, rigtig skarp sving her. Jeg prøver at gasse så meget ned, jeg kan. Jeg ligger godt nok lige i smørhullet her. Jeg er ikke i nærheden. Vi er halvvejs nu. Jeg er altså ikke i nærheden af noget som helst, vil jeg bare lige sige. Jeg synes egentlig, at jeg tager det sving, der er meget fornuftigt. Men jeg kan godt nok ikke følge med der. Kunne den her bil være et seasonal masterpiece, eller hvad? Så er det nok bare mig, der er dårlig, for jeg kan da ikke få den til at fungere. Eller jeg synes egentlig, at jeg kører fint. Men de kører bare meget hurtigere. Hvor er farten henne? Jeg holder virkelig bare speederen inde her. Jeg synes ikke rigtigt, at jeg henter nogen. Jeg holder virkelig bare speederen inden her. Jeg bliver nødt til at bare satse lidt her til sidst. Jeg har legit ikke sluppet speederen de sidste 20 sekunder eller sådan noget. Jeg ved godt, jeg har ramt et par bander, men stadigvæk. Jeg giver den virkelig bare gas her. Wow, det var faktisk et sindssygt sving det der. Nu sker der endelig noget. Endelig sker der noget. Jeg satser virkelig også bare i svingene nu. Altså, jeg satte sig ulækkert i svingene. Jeg holder den stadigvæk ind. Nej, jeg kommer til at køre op i ham, i stedet for forbi ham. Kæmpe fejl. Men endelig begynder det at ligne noget. Der kommer et vanvittigt sving her. Og jeg tror egentlig bare, jeg giver den gas her. What the fuck? Hvad ramte jeg der? What, så I det? Jeg stoppede bare. Hvad fanden ramte jeg? Jeg ved det ikke. Jeg kommer sliden ind her. Okay, det er lidt frækt, men det, jeg må tage det. Jeg må tage... Åh, du er en idiot. Wow, det her, det er for sygt. Altså, jeg får legit pryl. Jeg får virkelig, virkelig, virkelig pryl. Jeg får virkelig pryl. Okay. Spørgsmålet er, om vi skal ændre hele vores mindset, og så bare tage det her sving ordentligt. Nu prøver vi at se, hvor stor forskel er der på at tage et sving ordentligt, og så ramme banden. Nu ved jeg godt, at jeg ikke lige rammer svinget helt perfekt. Okay, det gik faktisk noget hurtigere. Og så alligevel, jeg fik tredjepladsen før, og så gav jeg den op igen. Jeg bliver seriøst nummer 4 her. Jeg kan ikke gøre det bedre. Jeg synes, at jeg kører løbet forfra, men det kommer ikke til at ske. En fjerdeplads, det må jeg simpelthen tage til takke med. Jeg kan faktisk godt have en mistanke her. Jeg er selvfølgelig en dårlig taber og fatsvag til det spil her, men jeg har en mistanke om, at
at det setup her er simpelthen, det er bygget for meget omkring offroad og for lidt omkring fart. Jeg tror simpelthen, det setup her, det er gået så meget ind på offroad, at farten den er blevet offret for meget. Fordi jeg skulle virkelig flyve igennem svingene, hvor jeg holdt speederen inden, bare for at være i nærheden af dem. Jeg tror simpelthen, at der er offret for meget fart på det setup her. Men i stedet for at tude omkring det, så kunne jeg også gøre noget ved det, altså. I stedet for bare at tude omkring det. Det er den her. Okay, speed 6,2. 8,1 offroad. Okay, den tog jeg. Så er der den her. Speed 6,4. Okay, den her bil, jeg lige kører i. Den har 3 i launch, 5 i acceleration. Den har 9 i launch og 6. Og mere speed, men mindre offroad. Okay. Så er der den her. Også mindre offroad, lidt mindre handling. Bedre acceleration og launch, og meget mere speed. Meget mere speed, så meget mere er det heller ikke. Jeg tror faktisk, jeg tager den her. Acceleration og launch er noget vildere i den her. Speeden er lidt bedre, og så er offroaden noget mere skrabet. Men ærligt talt, det tror jeg kommer til at fungere bedre. Nu må vi se, om jeg bare er en klaphat, eller hvad jeg er. Nu må vi se. Lad os prøve at se. Hov. Hvad for noget? Continue championship. Hvad har jeg kommet til at gøre et eller andet her? Ja. What? Nå, min bil, den... Okay, de advarede mig om, at min bil, den ikke var så passende til det her event, om jeg vil ændre det. Nok fordi den ikke har nok offroad, eller hvad? Okay, sygt nok. De spørger mig simpelthen direkte, hey, tror du ikke lige, du skal ændre din bil, fordi den er altså ikke god til det event her? Okay, måske det er mig, der vil grave et endnu dybere hul her, fordi jeg bliver ved med at påstå alt muligt, jeg ikke ved en skid om. Måske. Måske ikke. Jeg bliver i hvert fald ikke overhalet i starten her, fordi min acceleration, den er noget bedre. Så i stedet for at blive overhalet i starten, så overhaler jeg selv. Og jeg laver et stort sats her, tænker jeg egentlig bare. Bum, kører ind. Wow, okay, jeg rammer så også banden virkelig uheldigt. Men jeg har en tredjeplads nu. Men nu begynder offroad showet, så må vi se, hvor godt jeg klarer mig her. Fordi jeg skal dreje... Oh, ja. Jeg begynder godt nok hurtigt at drift, kan jeg mærke. Fordi at jeg ikke kan få fat på mudderet her. Men farten til gengæld. Farten. Prøv lige at se her. Farten til gengæld. Farten, den fejler ikke noget. Jeg har meget svært ved at holde mig på banen. Det kan jeg godt mærke. Men det kan jeg godt kompensere for. Jeg tager bare svingene sådan lidt. Wow, jeg flyver legit ud over her. Okay, jeg skal passe på, hvad jeg siger. Det er meget svært at styre den bil her. Men altså, jeg ligger nummer 2. Det gjorde jeg aldrig i det første løb. Jeg lå ikke nummer 2 på noget tidspunkt. Det ved jeg husker. Så... I'm just saying. Okay, det var vildt. Okay. Ja, ja. Altså, der er mange måder at vinde på. Der er mange måder at vinde på. Det her, det er bare en af dem. Ja, ja. Jeg kan egentlig ikke bruge mit launch og acceleration så meget her, fordi at jeg kan jo ikke få fat på underlaget rigtigt. Men min fart, den rykker dem. Og nu skal jeg også huske på, at lige nu der skal jeg bare sådan holde mig nogenlunde i toppen, fordi det sidste stykke er formentlig asfalt, og der kommer jeg til at rykke dem alle sammen. Og så jeg kan faktisk godt følge med i de sving her. Ah, nu bliver det, nu begynder jeg at knibe lidt. Men jeg er ret sikker på, at det sidste stykke af banen, det bliver asfalt igen, og så rykker jeg dem. Og prøv lige at se, allerede nu har jeg jo et forspring. Den der band der, den kan jeg ikke undgå. Men guys, prøv lige at se. Jeg har et fornuftigt forspring. Altså, jeg men det er også, det handler også om personlighed. Jeg kunne bare mærke, at jeg kunne ikke lide det setup der, det var ikke for mig. Og så får jeg det ændret, og jeg kan meget bedre lide den her slags kørsel. Hvor man ikke har lige så godt greb,
men man kan følge med på farten. Det kan jeg bedre lige. Okay, vi kommer simpelthen ikke på asfalt igen. Eller jo, det gør vi så helt heroppe. Ja, så kan det så være lige meget. Ikke meget asfalt, vi når at køre på. Men se lige det her forspring her. Det er noget helt andet. Det er noget helt, helt andet. Whoops. Det er virkelig noget helt andet. Easy. Nå, så snakker jeg alligevel ikke helt så meget lort, som jeg selv tror, jeg gør. Jeg har lidt mere styr på det, end jeg giver mig selv credit for. Jeg kunne bare mærke, at det var ikke rigtigt for mig, det fedt der i hvert fald. Det var ikke et match. Og allerede nu, der ligger jeg faktisk samlet set nummer 1 igen. Hey, 9-11. Men det var bare en rare. Det var ikke noget særligt. Okay, sidste race. 5 point mere, og så får vi faktisk den her legendary bil. Wow, det er faktisk gået hurtigt. Vi får den der legendary bil sådan lige om lidt. Vi skal bare lige køre det løb her. Så får vi den her sæsons reward. Det er fandme gået hurtigt. Dope. Jeg ved, om den kan noget. Jeg håber i hvert fald, I godt kunne tænke jer at se sådan en top 10 fra mig. Det er så vildt, at de siger til mig, at den her bils blueprint, det passer altså ikke helt så godt til det event her. Er du sikker på, at du har lyst til det? Og så tror jeg, continue, og så går jeg bare ind og vinder med et kæmpe forspring. Do not care. Jeg er kold. Jeg siger det bare. Men jeg har selvfølgelig ikke vundet endnu. Jeg fører med 2 point ned til andenpladsen. Jeg så engang, hvem andenpladsen var. Jeg er også lige glad, fordi jeg skal vinde den her under alle omstændigheder. Giv mig lidt mere asfalt den her gang, tak. Lidt mere asfalt. Jeg kunne godt tænke mig at lave en overhaling her. Ja, okay. Thank you. Okay. Og mere asfalt. Legendarisk. Legendarisk, mand. Jo mere asfalt, jo bedre med det her setup. Jeg kommer til at få en tredje plads her. Bare lige have tredjepladsen væk. Tak skal du have. Og der var tredjepladsen. Alright. Vand. Det er vi ikke så glad for. Alright. Så det er 3 laps. Jeg synes, der er dejligt meget asfalt på den her bane her. Det kan jeg godt lide. Bremser. Tager en inderside. Første plads. Drifter. Og så kommer de til at æde støv dernede. Okay, jeg har lidt svært ved de sving her. Det vil jeg ikke, Altså, jeg kan ikke engang svinge her. Wow, jeg har en død greb her. Der vil jeg ikke løbe. Jeg har det lidt svært her. Med det underlag her, der har jeg det lidt svært. I de skarpe sving. Men så her for eksempel, kommer vi på asfalt igen. Og jeg kan godt ved, at når asfaltstykket er over, så kommer jeg til at have et godt forspring igen. Det gør jeg bare. Ja. Jeg giver den lidt for meget gas her. Whatever. Nu er asfaltstykket over, og nu har jeg igen et lille forspring. Ikke meget, fordi at vi... Se her. Jeg har allerede et forspring igen, og der er mere asfalt her. Meget bedre setup. Meget bedre. Og her kommer jeg også til at få et godt forspring. Wow, jeg har meget mere fart på, end de har her. Min fart her, den er hissig. Jeg skal bare lige ramme de her sådan nogenlunde. Det var faktisk en rigtig god bande, den der. Den bouncede mig bare lige ud igen, og så kørte jeg videre. Vanvittig bande der. Den skubbede mig faktisk bare lige ud på kørebanen igen. I den rigtige retning endda. Lækkert. Okay, slap af. Nu går det da helt amok. Okay, her har vi det lidt svært. Jeg bliver nødt til at tage håndbremsen faktisk, for lige at få bagenden til at skride ud der. Ellers så kunne jeg ikke tage det sving. Håndbremsen er faktisk vores ven her, fordi at vi har ikke rigtig noget traction, så nogle gange så skal vi bare have bagenden ud, bare for at få lov til at kunne svinge. Og prøv nu at se, nu kommer vi ind på den sidste lap. Wow, et forspring. Og det bliver kun større i den sidste lap. Jeg ved alligevel lidt, hvad jeg snakker om, hva'? Det er lækkert nok. Det er død lækkert, mand. Kommer lige til at penetrere noget bande her, det er fint nok.
overvejer, om jeg faktisk også skal køre langs den bande her. I kender mig. Jeg er lidt banderelateret. Easy peasy, man. Altså, de er jo ikke engang i nærheden. Kan jeg overhovedet se dem? Næ. Det kan jeg ikke. Jeg har det, man kalder fart på. Kommer vandet. Jeg prøver at se, om vi kan ramme den der bande igen. Det var helt sindssygt sidste gang. Der. What? Den skubber os bare lige ud på vandet igen. Legendarisk bande. Altså, jeg er virkelig foran her, mand. Det er helt vildt, så meget jeg er foran. Godt sving. Endnu bedre sving. Kæft, det her, det er da en af de bedre løb, jeg har kørt. Jeg er nødt til at tage en lille smule håndbremse her. Ah, det er et skidt sving, men... Det er så også det sværeste sted på hele banen. Det er det her for os, fordi vi ikke har rigtig noget greb. Men vi er latterligt foran. Wow, et win. Det er fandme et win, der vil noget. Hvornår kommer de? Jeg kan stadig ikke se dem nede i svinget. Wow! Thank you very much. Sikke en måde at vinde den her årstids reward på. De er ikke inden for rækkevidde. Jeg aner ikke, hvor de er. Men jeg har rykket dem i hvert fald rundt. Hvor mange sekunder vinder jeg det her løb med? 9. Hold da kæft. 9 sekunder vinder jeg med. Wow. Den så fed ud, den der. Det var fedt library. Den så dope ud. Den så mega dope ud, den der. Stiv nips på drengen. Jeg kan lige så godt være ærlig. Okay. Så var det det. Vi har simpelthen gennemført sommer. Vi har fået en Maserati. Old school vogn her. Lad os prøve den. Vi har allerede en Maserati, men ikke så gammel en. En. Kan man sige det? Så gammel en. Der. Vi har faktisk et par Maseratis. Men den er fra 39, 657. Hvad er der så specielt ved den? Ja, man kan selvfølgelig nok bruge den i nogle forskellige løb. Man skal sikkert bruge den i alle mulige specielle løb. Men jeg er jo interesseret i at se, kan den blive hissig? Det kan godt se ud som om 800-klassen er det, den er bedst til. Den har vanvittig launch. Jeg tænkte nok, det var sådan noget. Den kan simpelthen få 10 launch, 9 acceleration. Spørgsmålet om den er bedst i 800 eller 900-klassen. Det kan jeg godt være lidt i tvivl om. Men nu må vi se. Den ser fandme gak ud. Jeg tror, den er hygge nok. Skulle man lige tage den, I kender mig, lige tage den et stykke ned på lufthavnen her. Den forladte af slagsen. Bare lige for at tjekke optrækket. Jeg tror, den har ret sindssyg launch. Vi er på asfalten her. Wow, wow, wow. Er I klar? Here we go! Holy fuck, man. Oh my god! Jesus Christ! Jeg kan næsten ikke styre den. Den kørte ikke engang lige ud. Det er 300 km i timen. Alright. Jeg kunne næsten ikke styre den, mand. Den slingrede for sindssygt i starten. Fordi den havde så hissigt et optræk. Hello. Så bliver man søsyg nu. Åh, den er sgu meget sjov. Den er sgu meget sjov. Okay. Vi har allerede 60 point. Jeg forstår ikke helt, hvorfor vi har 60 point. Vi har fået 45 point for sommeren. Men i series, der har vi 60. Jeg ved ikke, hvor det er, vi har fået de ekstra point fra. Nå, det er fordi, vi allerede har fået nogen i de andre årstider. Simpelthen. Nå, hvor sindssygt. De er ikke engang låst op endnu. Vildt nok. Men vi skal i hvert fald have 5 point mere i den her årstid, for at være sikre på, at vi rammer de 200 i alt, som er den her Aventador Reward. Så lad os fortsætte med det. Så hvad? Og den næste årstid, det der, man kan få en kønigsæk. Det er så sindssygt. Det er så sindssygt. Kæft, jeg glæder mig til. Tag et foto af en 97 Lamborghini Diablo. Ja. Altså, det gad jeg godt, men jeg er ved at spare op til det hus der. Så jeg bliver faktisk nødt til at takke nej.
Hvad er der ellers, vi kan lave? Vi kan lave de her små events her. 250.000 skill points, hvis vi har lyst til den slags. Kører tre forskellige biler i en eliminator. Det kunne også være en ting. Smadrer 5 telefonbåse. Vind et cross country race i en offroad bil. Tag et billede af The Horizon Wilds Outpost. Okay, der er aldrig med nogle nemme nogen her. Hvor er det Horizon Wilds er? Fandme ikke husk. Hvad er det her? Det er bare her. Horizon Wilds? Det kan jeg simpelthen ikke huske. Hvad er det her? Apex. Og hvad vi lige bliver nødt til at... Festival sites. Er det ikke sådan noget her? Der var den. Smukt. Vi skal bare tage hvilket som helst billede her, eller hvad? Og så er det et point. Altså, don't mind if I do. Say cheese, girl. Say cheese. Hello. Okay, det ser lidt sløret ud, sådan umiddelbart. Men det skulle... Altså, hvad? Jeg håber, jeg har fået den. Jeg er faktisk ikke sikker på, at jeg fik den. Hvad står der her? Eller hvad? Jo, der! Take a picture at the Horizon Wilds Outpost. Dope. Så nu har vi 46 point. Så tænker jeg nemlig, at vi skal tage... en til af de der nemme nogen, og så måske bare køre Playground, det giver 3 point. Eller den der Treasure Hunt, jeg ved ikke, hvad fanden den giver. Eller, jeg ved ikke, hvordan man laver den, men den giver 3 point. Ja. Så hvad var det ellers, vi kunne lave her? Vinde cross country. Smadre 5 telefonbås. Der tænker jeg jo, jeg har et oplagt target her. Jeg tænker faktisk her. Inde i den by her. Så tror jeg faktisk nok, at vi kunne være heldige. Jeg gider næsten ikke til at google det. Jeg tænker, det er sjovt, hvis vi bare selv prøver at finde det. Men spørgsmålet er, om jeg giver op. Hey. Er det her seriøst den allerførste allerede? Det der, det er 100% en telefonbås. Er det ikke det? Jo, det er. Sindssygt, mine damer og herrer. Hvad giver I det? Overblikket. Så det var én telefonbås. Vi har fundet nogle flere. Der er to lige der. Sygt, man. Double kill. Thank you. What, den er completed? Nå, det er selvfølgelig, fordi vi nok allerede havde smadret nogen telefonbåse. Altså, bare random, så har jeg jo nok kørt ind i nogen bare helt tilfældigt. Okay, sygt nok. Så har vi 47 point. Skal vi se, om der er sådan en Horizon Arcade? Nej, det er der ikke. Den er bare broken. Virker aldrig. Det er fat svagt, det der arcade der. Jeg ved ikke, hvad man skal bruge det til. Den er så sindssyg, den bil her, mand. Den er ikke til at styre. Ja, men jeg tænker faktisk, at jeg vil gøre mig selv en tjeneste ved at smide den ned til en 800-klasse bil. Jeg tror, den er langt bedre her. Jeg tror ikke, den magter opgaven af en 900-klasse bil. Og plus, hvis man skal bruge den til noget, så tror jeg også, det er de lavere klasser, man må bruge den alligevel, så... Så vi kan finde et fedt design til den. det er så sygt, det her med tænderne. Der er også et hernede med nogle tænder på. Jeg kan godt lide det der, faktisk. Synes jeg er meget grineren. Det ligner nærmest sådan et jagerfly. Eller jagerfly, eller hvad fanden det hedder. Jagerfly. Jeg ved ikke. Jagerbombs. Jeg ved ikke, hvad fanden jeg siger. Jeg siger bare ting. Fordi der helst ikke skal være stille. Jeg ved, hvad jeg mener. Alright. Good stuff. Ja. Og prøv lige at se. Det ser sgu da meget godt ud. Jeg kom egentlig til at tænke på, No. You relax. 47 sekunder. Lad os lige se, om vi egentlig har fået... Hvordan er nu, jeg tjekker... Har vi fået en gift? Jeg fandme tit gifts, hvor man får et eller andet fra dem. No. Ingen gift den her gang for Forza-teamet.
Øv. Okay, vi har et wheelspin her. Vi lige kan tage. Hov. Hvis jeg kan ramme det. 40.000. Ja tak. Og så er vi ved at være der. Så kan vi spille Playground. Og når vi har spillet Playground, så har vi 50 point, hvilket er det, man i snit skal have i hver årstid, for at få den sidste bil. Det er lækkert, ikke? Det er lækkert, ikke? Ej, med på vej mixtape! Ej, med på vej mixtape! Hold da, ferie der er langt ned her. Okay. Okay, det hegn her, det kan så bare ikke gå i stykker. Jo, det kunne det så. Hello! Jeg er en mountain climber. Hvad sker der her? Okay. Flip over, du kan gøre det. Nej, ikke blive ved med at flip. Okay. Den her gang, der skal jeg ramme ordentligt ud over. Woo! Og videre ud. Nej! Nej, okay, nu sidder jeg fast. Og så videre ud. Whee! Hold da kæft, et drop. Sådan der. Hold da. Okay. Det er ren hygge. Sådan der. Den er vild, den bil her. Den føles som sådan en bitte hissig go-kart. Og kan jeg huske dengang, jeg skulle køre den her speedzone her. Kæft, den havde jeg svært ved. Der var engang et seasonal event, hvor man skulle køre en speedzone her. Og man skulle køre sådan 270 i snit eller sådan et eller andet helt latterligt. Jeg kan ikke huske, hvor meget det var. Men der var i hvert fald røvsvær. Kæft, jeg kørte den sted her mange gange. Man skulle jo selvfølgelig gøre det i en eller anden speciel bil. Det ved jeg husker. Men den her bil, den er ikke god til det, for den kan ikke rigtig svinge. Den kan ikke rigtig svinge. Hey, der var et... var sådan et... var det et XP-board? Eller var det et fast travel-board? Det var sgu et fast travel-board. Det var jeg godt nok... Kun 11 af dem har jeg taget. Det er virkelig ikke mange. Nå, spørgsmålet er, om vi kan finde... Oh my god! Okay. Okay, slap af, tog. Spørgsmålet er, om vi kan finde et playground event her. Jeg synes, det er for tidligt at stoppe videoen. 42 minutter inden. Det er for tidligt at stoppe videoen, men det skulle ikke se, at vi kan finde noget event her. Vi har selvfølgelig fået rewarden. Det er meget cool. Men jeg gad da godt lige spille playground event. Bare lige så vi kan nå op på de 50 point. Men det er selvfølgelig ikke sikkert, at det er the muligt. Desværre. Hvad var der ellers, vi kunne gøre? 250.000 skill points. Eliminere 3 forskellige biler. Vind in cross country. Ja, det er sådan dem, der er. Ellers så er der den der treasure hunt. Og et billede af den der Lamborghini. Det er sådan det, der er. Alright, tusind tak, fordi I har set den her video, boys and girls. Jeg vil stoppe med at optage nu. Hold op. Hvor meget kan man følge de her skinner her? Wow. Det er ret dumt. Jeg har svært ved at holde mig på skinnerne. Jeg ved, hvor lang tid jeg skal køre, før jeg rammer toget igen. Okay. Jeg kan ikke flippe lige under skinnerne. Tusind tak, vi ser i den her video, boys and girls.